sgu snøvsen alle sammen. Lige nu, der er vi bare ude og gå en lille tur. Fordi Freja, hun ville gerne ud og gå. Hun stod ved døren og sagde, ui, ui, ui. Eller hun sagde ikke ud. Men det vil jeg gerne, hun i hvert fald sejne til. Så vi hoppede i tøjet, og så går vi lige en lille tur her. Inden vi skal sove til middag. Så lige nu, der vil vi egentlig bare lige ud og gå. Få noget frisk luft, ikke op, Frejsen? Ja. Så ja. Der er en høne, der har været rimelig forvirret der. Eller er det en dinosaur? Er det en dinosaur, der er gået der? Nå, okay. Okay, okay. Whee! Er det her mandigt? Whee, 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 whee. Lad os se. Jeg fandt den her møn her forleden i min bukselomme. Jeg ved ikke, om jeg har fået den fra Roskilde, hvad jeg har fået. Men det blev min, ja, blev min nye lykkemønt der. Mønt. Lykkemønt. Altså der står det noget for Big Ball. Den passer nu lige perfekt til, at jeg kan skrue gorillapotten ordentligt i. Den har jeg altid på mig nu. Det er jo, jeg skal lave sådan en lille holder til den her i rigget. Det skulle da være meget smart. Jeg har haft sådan nogle lykkemønter her før. Og jeg beholder dem, og jeg passer på dem, indtil jeg smider dem væk. Så jeg er god til at passe på dem. Freja, du skal sove til middag nu. Jo. Du skal ind og putte. Jo. Jeg kan godt se dig. Altså, jeg ved udmærket godt, hvor du er henne. Du kan ikke gemme dig med den der. Freja, jeg ved godt, hvor du er. Jeg ved ikke, hvor du er. Ja, du kan ikke gemme dig. Du skal ind og putte nu. Og vi tager os udenfor. Freja, hun er i vågen. Og vi får en kokke og en iced tea nu, skal vi have. Men vi skal i hvert fald lige nyde, der er lidt sol her, nu når det er her. Så jeg har siddet og klippet på den der kagevideo, der jeg filmede med, det var hjemme ved Oscar Benjamin, der var hedder det, filmet med den der, vi lavede den der energidrik kage, så den er siddet redigeret på det, altså sindssygt meget materiale at klippe i, og jeg er heller ikke færdig med den endnu, men jeg tror lige jeg holder en pause fra det, I kan prøve at se sådan projektet lige nu. Det her har jeg ikke fået klippet i nu. Alt det er det, jeg har klippet i. Det øverste billede her, det skal klippes til, så det ligesom passer ligesom her. Så I kan ikke engang se det her. Der er meget, og lyden skal laves og musik. Og det er et større projekt, den der video der. Men det er dejligt, så man altid noget lige nørdt med og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor den kommer ud, men jeg tror, den kan blive rigtig sjov. Så jeg gerne lige sidde og fifle lidt med den og sådan noget. Jeg tror, den kan blive meget sjov. Men ja, jeg hopper i seng nu. Klokken den er snart 11, og jeg vil gerne lige få sovet lidt. Så jeg kan være frisk til i morgen. Så vi ses i morgen i hvert fald. I må hygge jer. Tak fordi I så med. Jeg ved faktisk, ja, det var egentlig bare det, jeg vil sige. Tak fordi I så med. I må hygge jer. Vi ses i morgen.